Hej og hjertelig velkommen til en ny sæson i Journeyman. Sæsonen 23-24. Vi er jo kommet til Swansea, hvor vi sidste sæson endte som nummer 8, lige uden for de her famøse playoff pladser. Og det har jo så betydet, at nu kan vi jo ligesom bygge holdet op fra bunden af. Vi har hentet en del lejeaftaler, og vi har solgt lidt og kommet af med det spillere. Hvis vi ser på indkøb, Perry Bowdler, det er en, som bestyrelsen selv har hentet, det er ikke noget, jeg har været ind over. Erik Durm, en højre back, som vil handlet ind fra Blackburn på en lejeaftale. Så har hentet André Sturza, og André Sturza, han er under 23, det vil sige, eller 23, eller under, og det vil sige, i forhold til nye Brexit-regler, så kan han ikke spille med i den bedste række, eller spille nogen former for ligakampe for mig, desværre. Nu kommer der også musik på. Ham hentede for en halv million, cirka 465.000. Derek Williams hentede på en fri. Venstre bak, sindssygt god. God erfaren, 30 år. Hentede fri fra Blackburn. Så hentede Ben Parrington, også en venstre bak, 27 år, god erfaring. Kan også spille central midtbanespiller. Til nøds. Så har vi hentet Derek Lenihan, en central midterforsvarer. 15 i tackling, 12 i hovedstød, 13 i markering. Ganske udmærket. Gode stjerner, god bedømmelse. Ham har hentet for en fri på Live fra Brighton. Så har vi Greg Bayliss, også en central forsvarsspiller, som er hentet ind fra Crystal Palace på en lejeaftale. Hvilket jeg tror er rigtig godt. Spillede 22 kampe for Charlton i sidste sæson. Jeg undskylder lige, at min musik her, den ikke helt fungerer, som den skal. Det er da ikke så meget at være. Den kan ikke rigtig køre musik samtidig, åbenbart. Så det skal råbe bare ned for. Nå, men i hvert fald. Rick Bayless fra Crystal Palace på leje. Rob Peck fra West Ham, også en højre bak, der er blevet kommet til for leje. Vi har hentet Solly Marsh fra Leeds på en lejeaftale, han kan spille højre og venstre kant. En meget altid, og ikke den bedste spiller, men en god backup er han. Så har vi Tarik Fosso, og han er så hentet fra Derby på en lejeaftale. Og han spiller venstre kant. Så har vi hentet alderspræsidenten i klubben nu på en lejeaftale, Tyson fra Brasilien. Kan spille både venstre kant, offensiv og ja, offensiv midt. Så der vil også rigtig godt dække ind. Så har vi hentet Alex Pritchard, offensiv midtbanespiller. Sindssygt, det er nok en af vores bedste spillere lige pt. Hentet ind fra West Ham på leje. Så har købt en ung angriber, 22 år, Michael Fowler. En mand, som jeg tror vil passe rigtig godt ind på vores hold. Solgte spiller. Jeg har solgt Michael Rogers. Fik et bud på 12 millioner. Et bud, som bestyrelsen ikke ville afvise, så vi mistede vores sindssygt talentfulde højre bak. Så hentede eller solgt Joe Rodon for 43 millioner. Det kunne jeg ikke sige nej til. Robert Taylor, vores finske og højre midtbanespiller, brugte jeg overhovedet ikke. Ham fik jeg alligevel skrabet 14 millioner ind. Så det var jo egentlig ganske udmærket, synes jeg. Og så har vi udlejet ham her, André Strusa, til OB. Ja. vi er klar til en ny sæson. En sæson, hvor jeg tænker, vi skal kæmpe mere på om pladserne i den bedste række. Det er der ikke nogen tvivl om. Og det er også en sæson, der kommer til at byde på noget landsholdsfodbold med Iran.
Det skal nok blive rigtig spændende. Hvor meget vi lige kommer til at se af det, det ved jeg ikke rigtigt. Det er ikke fordi, at vi skal møde dem i et spændende hold, når de kommer sådan lidt på dårlige tidspunkter, synes jeg. Vi skal have en kamp mod Nepal, Turkmenistan, Indien, Qatar og Nepal igen. Jeg har allerede spillet én kamp, det var mod Qatar. Her vandt jeg 4-1. Ganske solid præstation. Sadar Azmoun scorede et hat-trick, som til daglig spiller i Spartak Moskva. Sindssygt god angriber. Fedt at se, at han kom i gang for landsholdet også. Så i hvert fald en sæson forude. Vi kan lige se, hvad forventningerne egentlig lige til os er. I ligaen, der skal vi i playoff som minimum. FA Cup, der skal vi i 5. runde. Carabao Cup'en, der skal vi i 4. runde. Og Carabao Cup'en starter faktisk her lige om lidt. Det kommer i næste afsnit mod Scunthorpe. The Iron Workers for Scunthorpe. Og i det her afsnit, der vil vi spille mod Middlesbrough og Sunderland. Og så kommer Scunthorpe, tror jeg det hedder, og så mod Norwich. Det bliver sådan optakten. Og så skal vi se, der kommer en landskampspause efter Nottingham Forest kamp i Newcastle. Jeg har til at spille en del kampe uden at sende noget. Det er klart, at hvis vi går videre i pokalturneringer og sådan noget, så skal det da lidt med. Hvis det er noget, vi gerne vil kæmpe mere om. Men umiddelbart, så lige snart at ligaen begynder sådan at falde lidt til, så vil jeg selvfølgelig vise mod de hold, som dominerer ligaen. Hvis vi prøver lige at se på, hvem der er rykket op og ned og så videre i ligaen. Kigger på sæsonoptakten, det vil sige, hvad er forudsigelserne? Jeg har forudset en 11. plads. Ja, det er ikke imponerende på nogen måde. Oprykker, det er Wigan, Barnsley og Reading. Nedrykker fra Premier League, det er Cardiff, Stoke og Blackburn. Så ja, spændende sæson, vi går med. Ingen tvivl om, vi skal op og kæmpe mod nogle svære hold. Også nogle hold, der har brugt mange penge, sådan ligesom, som Burnley har alligevel brugt 85 millioner på Spencer English. Så det er nogle ret habile økonomisk stærke klubber. Jeg tænker også, det vigtigste for os er lidt at skabe en stabilitet i økonomien. Nu er min økonomi heldigvis kommet lidt i plus nu. Det er jo fantastisk at se. Projekteret, det regner sig ikke med, at vi går minus. Og vi har også rigtig mange lån, vi skal betale af på til direktøren for klubben. Så vi kan håbe på, at vi vil sælge klubben på et tidspunkt, så vi kommer af med direktøren i hvert fald. Det vil ikke gøre noget. Jeg skal prøve at se alle. Bestyrelsesformand. Ikke nogen, vi kender. De er på rumænske hænder, klubben. Ikke nogen, jeg har hørt om lige umiddelbart. I må byde ind, hvis I har hørt noget om Claudio Pop, er det en Genea, og Marian Donka. Aldrig hørt om dem. Undskyld. Nå, vi skal sætte en start-up-ting til dansk kamp mod Middlesbrough. Vi har ikke ændret så meget på vores målmandsposition. Det er stadigvæk Evan Mulder, der står på mål. Vi får den nye Ligahan og Peck ind, og så får vi også Greg Bayliss ind på det centrale forsvar. Ude på venstre kant, der nye Ben Purrington. Midtbanespillerne, det bliver Oliver Skip, som også spillede hos os i sidste sæson. Vi kommer også til på en leje. Tommy Doyle. Vi har rigtig mange lejede spillere. Vi venter på, at der kommer nogle talenter op. Vi skal have Alex Pitchard ind. Vi skal have op foran, der skal vi have, så vi starter med Tyson. Det kunne være meget sjovt. Tariq Fosu. Og helt op front, jeg ved selv Tony Correa. Jeg tror ikke, han kommer til at spille så meget. Vi starter med Bojan Baston. Skal vi have nogle udskiftninger? Skal vi prøve at se. Erik Durm. Vi skal have Scott
Tom Carroll. Vi skal have Sonny March ind. Vi skal have Drysdale. Og så tror jeg, vi skal have Scott Cup ind. Sådan der. Det bliver en lang sæson, så vi har brug for lidt en rimelig bred trup. U18-mæssigt, talentmæssigt, der har vi en målmand, der er på vej op. Steven DeVulk fra Wales. En valisisk spiller. Det er jo fantastisk at se. En af vores egen. Jordan Giggs. Givet dem, han er familie med Ryan Giggs. Frit personale. Nej, ikke lige umiddelbart. Så. Godt. Jeg tror, vi er ved at være klar. Så skal vi have briefing til vores nye spillere. Det bliver spændende at se, hvordan de kommer til at klare sig. På det nye hold. Vi lige så venskabskampen, har vi slet ikke set på. Top 2 til Burnley, 1-1 mod Coventry, 4-1 over Yeovil Town. Salisbury blev slået 3-0. Genoa 2-0. Og West End, en klub i de meget lave rækker i Wales, blev slået 14-0. Så, vi har selvtilliden i orden. Det er vigtigt, inden sådan en sæson her, den starter. Lang og hård sæson. Men første kamp, det bliver som sagt mod Middlesbrough. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at spille ind. Jeg tror, det bliver en meget lige kamp, for at være helt ærlig. Forhåbentlig kan vi komme derfra med en sejr. Vi skal gerne få en rigtig god start, så kan det jo kunne blive en rigtig lang sæson. Men ja, jeg vender tilbage lige snart, at kampen den er klar. Ja, jeg har så overset en lille regel i det her championship-spil. Det er, at man maksimalt må have 5 spillere inde, som er lejet. Det vil sige i kamptruppen. Så der var en del spillere, der ligesom måtte komme ud af kamptruppen. Blandt andet Sonny March, Tyson, Tommy Doyle, Eric Dom og Craig Bayless. Så, vi er ret presset med at skulle måske faktisk ud købe spillere i stedet for. Og så bruge dem her som backups. Hvad vi skal købe sådan noget, det må jeg lige finde ud af bagefter. Men ret dårlig start vi fik på det her. Så vi fik ikke lege flere spillere, det er sikkert. Det er simpelthen ikke lige lagt mig til. Nå, det er også lige meget. Vi skal nok klare den alligevel. Det betyder bare, at der er masser af rotation mellem os. Og spillere, det tror jeg også, det kan også blive positivt for os. Det burde blive positivt. Så er der op til jer. Kom så. Jeg tror, jeg meget mere. Så er det der. Så er vi i gang. Jeg tror lige, vi sætter farten en lille smule ned. Så er der der. Spændt på at se, hvordan dagens kamp her, den kommer til at forløbe. Jeg er ikke sikker på, at vi vinder eller noget. Nu måtte vi lige lave en kamptruppe lige i sidste øjeblik. Det er ikke så god start at gøre det. Det kommer til at skabe lidt uro. Så ikke den bedste start på sæsonen, for at være helt ærlig. Men sådan er det. Skip for suge. Bøjer. Uj, tæt på. Nå ja, men 2 skud. Ikke dominerende boldbesiddelse desværre. Mulder. Pitchard. Åh, det er skidt, det er skidt, det er skidt. Sådan der. Cooper. Frem til Fasu. Og skyder. Åh, det er ved siden af. Ærgerligt. Ærgerligt. Burrington. Den blev opsnappet af modstanderen. Severo. Kiko. Gomez samler op. Jeg skal lige have lidt længere ned fra, det er sikkert noget kommenteret. Oberg, McNair, Oberg, i stolpe. Ja, det kommer til at kræve noget koncentration der. Sådan, forsøg. Og det der kort hjørnespark der, det betaler sig bare. Sådan der.
1-0 efter 31 minutter. Fornemt. Kiko Fosu. Ender med en skip. Ush, tæt på at skip han fik scoret. Tom Carroll har fået gul kort. Ja. Det fører 1-0. Det er fornuftigt. Det er okay. Pitcher, kom så. Oberg. Pack, skip. Videre til pitcher. Kate. Pitcher. Kate igen. Skip. Tom Carroll. Det rammer overlæggeren, og du bliver tilbage til. Og hvor er det sådan her offside? Irriterende. Det forstår jeg sådan noget. Men ikke lige kan holde sig bagved. Så er det ikke nemt at vide, at den kom op på overlæggeren og så ned i hovedet på ham bagefter. Kom så. Forsvar nu. Gomez score. Alexi Gomez. Ikke helt tilfredsstillende. Dårlig start på anden halvleg. Altså, videre med. Kate. Terry Kate. Skal han have koncentration. Kan han have en forsigtig i stedet for. Stille og roligt. Vi skal ikke satse alt for meget. Kiko. Molder. Griber. Fosu. Han kører hele vejen igennem. Hold da op. Det var en fantastisk pitch-out ud til Fosu. Han skal lægge den indover. Den kommer der. Linehan. Purrington. Samler op, men lader den gå ud til indkast i stedet for. Den havde nu heller haft, den skulle holde presset. Og så samler op, og så smæk den indover igen. Pitch-out. En lang bold. Der er ikke nogen op. Randolph. Kom ind. Bøjer. Skip. Fosu. Og den kom der. Han har fortjent i mål nu. Det er fantastisk spil. Godt spil, drenge. Vi tager Tom Carroll ud og sætter Scott Cobb ind. Bøjer Baston har ikke spillet sin bedste kamp. Vi sætter Michael Fowler. Han får sin debut. Tænker jeg, det kunne være fedt for ham. Gerne komme ind og score også. Fosu. Perrington. Kate. Cooper. Perrington. Kait. Nej. Gaston. McNair. Woodward. Alexi Gomez. Lægger ned over til. Der blev det der. Der blev straffespark. Og Brandon Cooper. Dårligt spil, altså. Kom så. Vi skal ikke tabe den her på gulvet. Nu må jeg simpelthen lige stramme ind. Cooper. Skip. Pitchers. Kom så. Fosu. Gaston. Kom så. Fowler. Skip. Kom så. Fowler. Det er tæt på, mand. Pitcher. Back. Kait. Fosu. Og han scorer. Satanlig godt. Det er vigtigt, det der. Ja. To mål af Tarik Fosu. Tarik Kait er skudt 1, og der er skib 1. Så er det lang indkast fra Pick. Pick. Ja. Trolde blev til en 4-2 sejr. Fosu en overmænd igen. Det er farlig ham. Der ligger den oppe i hjørnet, mand. Sådan der. Hattrick af
Tarik Fasu. Det er en stjernesvøb, det må man bare sige. Selvom vi må tage rigtig meget, 5 af vores lejede spillere ud af truppen, og sætte nogle spillere ind, som måske ikke lige regnede med, skulle være starter, så det er altså virkelig, virkelig en god start, vi har fået på sæsonen. Det må jeg bare erkende. Hold nu op, mand. 5-2. Ganske udmærket spillet. Rigtig god kamp. Og Fasu, jamen, det var helt vildt. Suverænt spil der. Suverænt. Godt. Næste kamp, det bliver mod Sunderland. Nok et hold, nogen har en del følelser til. Hvis man ser Sunderland til dig. Men det vender vi tilbage til. Så er vi klar til næste kamp. Imod Sunderland. Og det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Imod denne forhistoriske kæmpe, som de har været. Eller kæmpe. De har været store engang. De har været med op, hvor det har været sjovt. Skal vi prøve at se, hvordan det er gået. De har vundt 6 Premier League titler. Sidste 36. 2 FA Cup titler. 73 som den seneste. League 1 i 88. Og de rykker op som nummer 2 for League 1 i 18-19. Så blev det nummer 21, så blev det nummer 16, og så blev det nummer 11, og så rykker det så lidt længere ned til nummer 16 igen. Så de går lidt de går lidt fast, ser det ud til. Vi har lavet nogle småjusteringer på holdet. Jeg kan ikke huske dem alle sammen, men vi skal lave hele holdet igen, fordi at, vi har ikke så meget at gøre med. Vi købte en ny spiller, Curtis Jones. Som vi også havde i klubben i sidste sæson, dog bare på en leje for Wigan. Spillede 44 kampe i sidste sæson, så han var en vigtig spiller for os. Så tænkte jeg, ham henter vi tilbage. Han gjorde det sindssygt godt, og det er jeg sikker på, at han kan gøre igen. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror på dig. Og vi skal være lidt med den skab omkring indgriben, I brug for lidt motivation. Sådan der. Så er vi klar. Og vi stiller op i orange, må det være, eller grøn. Siger den farveblinde her? Ja, farveblinde. Med orange. Godt. Cooper. Parrington. Ja, Baxter. Opsnapper bolden. Pitchard. Så skal han lægges ind over. Døjer. Skyder, og han scorer. Efter målet. Sådan der. 1-0 efter 4,5 minutter. Perfekt. Sindssygt godt. Parrington igen. Ind over midten. Der er ikke nogen forsug. Skal langt over. Det er ikke så skarpt som var i sidste kamp. Men det skal nok komme. Honeyman. Skyder overlægger ind og... 1-1. Så er det Doyle med Koff, Jørgenspark, Pritchard, lægger den ind. Tæt på. Udmærket. Så er det Carroll ind over midten. Det sker ikke så meget ved den. Graham. Burrington hælder væk. Honeyman skyder og brænder. Hyha. Parrington, kom så. Spil videre. Kate, Fosu. Skyder lidt for meget måske. Skal lige holde på bolden lidt mere. De er virkelig uinteresserede i kampen, står der. Det vil sige, at de ikke har fokus lige nu. Sådan, så vi skal bare angribe dem nu. Fosu, du skal simpelthen til at tage sammen. Mange afbrændere fra Fosu. PC nummer 5 efter 2 kampe ud af 46. Fosu. Graham snapper. Bayless, Carroll, Doyle. Peck, Bayless igen. Tilbage til Molder. Skal han frem Molder. Kommer der. Carroll, Fosu. Fosu. Tæt på. Meget tæt på. Kom så.
Lige det sidste her. Kom så. Ja. Ja, ja. Ettetaller. Vi skal gerne kunne score lidt bedre. Vi har masser af chancer. Vi kan sagtens score flere mål. Sagtens. Næste kamp, det er jo i vores Carabao Cup. Som vi kan se i næste afsnit. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Vi ligger pisse nummer 3. Norris Stoke ligger nummer 2. Og det er jo der, vi skal være hele sæsonen forhåbentlig. Det er det, vi satser på. Godt. Jeg tror, vi tager nogle indskiftninger nu. Cherokee 1 ryger ud. Curtis Jones ryger ind. Tom Carroll ud. Scott Cobb ind. Og Boyer Baston ryger også ind. Sådan der. Tre udskiftninger. Boom, så er vi i gang. Hunneman, Burrington, Boyer, Pritchard, ush, skyder og rammer. Jeg ved ikke om det var et stolt med overlæggeren, det er svært at se herfra. Det er svært at se, når man sidder helt op over banen nærmest. Eller det gør vi jo. Kun det simpelthen som små prikker. Kom nu. Jeg så lige få det sidste med her, kom så. Jones Fasu. Sådan der. Tarik Fasu scorer sit fjerde sæsonmål i to kampe. Genialt sat ind, mand. Sådan. Livet. Uish. Sådan. Fornemt. Godt gået, gutter. Ja, ja. 2-1 sejr på udebane mod Sunderland, det er faktisk rigtig, det er rigtig tilfreds med. To kampe, 6 point. En målscore på plus 4. Det kan næsten ikke være bedre. Jeg vil sige tak for nu. Tak fordi I så med. Næste afsnit, det bliver jo så imod Scunthorpe i Carabao-koppen og en ligekamp mod, mod Norris. Så det bliver sindssygt spændende at se. Vi ses til de to kampe. Tak fordi I så med. Hej hej.